Done. Ja. Tillykke. Tak. Jonas, du har lavet en ny kontrakt med FC København frem til 2022, og er i dag blevet officielt førsteholdsspiller i FC København. Hvordan er det? Det er kæmpe stort. Det er en stor dag for mig. Det er noget, jeg har gået og drømt og håbet på, lige siden jeg startede over på skulderfixlen. Så det er en rigtig stor dag, og jeg er rigtig glad og stolt. Og for at det ikke skal være løgn, så fylder du også 19 år i dag. Hvordan er det at få sådan en fødselsdagsgave her? Jeg kan nok ikke drømme om en bedre fødselsdagsgave at blive 19 år og samtidig skrive en første professionel kontrakt. Så ja, det er en fødselsdag, jeg nok vil huske mange år frem. Og som sagt har du været her siden 2012. Hvad betyder det, at det lige er i FC København, du får din seniorchance også? Ja, det er jeg rigtig glad og stolt over. Det er det, siden, som du selv siger, 2012, man har gået og arbejdet og drømt om. Så nu kender jeg FCK næsten, ja, ikke ud og ind, men tæt på. Jeg har trænet med nogle gange og kender sådan miljøet herovre, så jeg er rigtig glad. Hvilke fordele giver det dig, at du har været igennem talentafdelingen, inden du kommer herop på Superliga-holdet? Jamen, det gør jo noget, at man ikke, måske som mange andre, måske skal tilpasse sig de første par måneder. Jeg kender systemet, det er det, vi spiller på alle ungdomsholdene derovre, så det gør, at jeg forhåbentlig nemmere kan tilpasse mig, ja, spillestilen og det hele, og hvordan dagligdagen er herovre, så det skal nok blive godt. Og du har været med på træningslejr her vinter. Du var også med imod Vejle blandt andet, og fik også nogle indhop nede i Dubai i kampsæsonen. Hvad er sådan næste skridt for dig nu, hvor du er blevet rykket fast her? Jamen, nu skal jeg bare blive ved med at suge til mig og lære, og ja, vise mig frem til træningerne, og ja, så må vi se, hvordan det går. Forhåbentlig spille mig nærmere holdet til hver træning, og måske få nogle indhop, så det kunne være dejligt. Det håber jeg på. Og efter at starte dagen med sådan en gave på sin 19-års fødselsdag, hvordan skal resten af dagen så fejres? Ja, den skal fejres med familien og nogle venner måske, så det skal nok blive en god aften. Det skal det.